I dag skal vi lave part 2 af osteserien. Nu er det sådan noget, et stykke af noget toastost, vi skal have spist. Og det er det fra Kastanskålen. Og nu er ham her, den lille dreng her med. Så vi tager ikke noget vand. Nej, det er Jonas væk, iskoldt. Ja, og den skal ned. Shout out Armin. Ellers skal man have mere af det her. Ja, så skal man have mere af det her. Men det behøver man ikke at tage ned. Hvis man spytter den her ud, og så får man mere, så det behøver man ikke at sluge heller. Det er mere, man får. Men det skal du bare tykke på. Skal du sluge det her? Ja. Ja, du skal i hvert fald prøve, men hvis du ikke sluger det og spytter det ud, så skal du have mere. Så skal du have det der stykke. Men det stykke behøver du heller ikke at sluge, men du skal bare tykke på det. Så det er det her stykke. Okay, og det er det Kastanskålen. Så du kan godt gøre det på forhånd. Hvis vi ser vores part 1. Den var virkelig klam. Det var det klammeste, jeg nogensinde har gjort. Og lad os se, hvordan det her bliver. Okay. 1, 2, 1. Jeg laver mange af de her challenges, men jeg er ikke god til dem. Jeg skal lige her og smage på det. Den her lille lækker bisken her. Øj, satan. Bare skyd det ind i munden, og så bare sluge det sammen. Jamen, jeg skal ikke sluge det. Jeg skal bare smage på det. For satan, hvor det klamt. Du skal tykke på det i 10 sekunder, siger vi. Er det så er det ikke, det kan jeg ikke. 5 sekunder. Okay, men 10 sekunder, så er det væk jo. Jamen, du bare det er ikke noget, ja, det skal bare gå i stykker derinde jo. Nej, ikke så ikke. Ej, jeg vil gå ud. Nej. Valdemar, skynd dig ud. Hey, min mor. Vi siger ikke noget om det her. Nej, kan vi bare selv tage det op med papir? Nej, bare sig, at jeg kan stå op. Ikke sige noget om osten. Jo, fordi... Nej, vi gør det bare selv, gør vi ikke? Nej. Og det her, det er... ja, vi afslutter lige den her video. Vi ses.